for mit soveværelse. Men vi har ikke mere strøm på, forlod en skildpadde og det her. Det askebær står ude på min soveværelse. Har jeg købt slik og lakrids og vingummi og... Yes. Det er jo det hele der. Og et billede af min stue igen, yes. Jeg tror, vi har set det hele her. Yes. Optaget 94 minutter. Det var godt nok lang tid. Det var nok, jeg godt lide de malerier her. Det kunne jeg. Jeg har 4% strøm tilbage. Jeg kunne godt lide de der gamle oliemalerier. Nej, der kan man se det her fine gamle bondekoner og høns. Det her, det kunne jeg godt lide, de malerier. Det er sådan nogle her, vil jeg godt have. Sådan nogle gamle danske landbrugs fra den jyske hede og fine gamle guldrammer her. Det er mere drinksting, alt muligt crap, jeg havde her. Der har vi de der fine stål, alt muligt crap, og der kan man se nogle af de glas med mønter her. Der står der flere hundrede kilo mønter nede, også bagved her, også alt muligt crap. Yes, og en martini drinksfad, så har jeg stadigvæk, og her har vi nogle af mine vagabonder der, bare i porcelan, men vi har ikke mere tid. Det der er mit askebær ting. Og de her fine gamle store, vi har 3% strøm til. Sådan boede jeg nu. Men det er væk. Der har vi mere ting. Yes, vi har 2% strøm tilbage. Nej, det har været mega stort problem for mig at få anskaffet mig så mange ting, så jeg kan godt gå den anden vej nu at få mindre ting. Det vil sige, at de her, man forstår, som det er nu, de ting, der har stået her 6 år, det er så ting, der er taget fra ud af 50 andre ting, jeg har solgt på Københavns Auktioner, plus har været i kælderrum, så der er så ting, som er taget fra, som jeg godt vil beholde. Og de er som sagt pakket ned med de der 4 klodskasser her. Og jeg har optaget video fra mit kælderrum. Jeg har ikke så mange ting, men jeg tænkte på, at jeg vil tømme mit kælderrum på et tidspunkt. Og få alle tingene heroppe i min lejlighed. Så mit kælderrum er tomt. Så vil jeg købe 3-4 reoler fra Jysk. Vi har 2% strøm nu. Så der er nogle reoler til 400 eller 350-400. Der kan godt stå 2 reoler her. Man trækker. Der kan godt stå 2 reoler her. Der kan stå en reol her. Og der kan stå en reol bag døren, hvor der står en reol meget fin her. Og jeg kunne sådan set også godt have en reol her. Det vil jeg nu ikke her. Jeg kunne også have en reol stående her, mine tre. Ja, i stedet for en kommode, eller så kunne jeg også bare have en reol her. Det kunne man også. Så jeg kan have plads til 4 reoler. Og så skal jeg købe 40-60 sådan nogle plastik klodskasser, skal jeg købe 40-60 af dem, og så skal jeg købe 30 nye af de her, har en Nyborg kasser her. Og så har de nogle endnu mindre, så nogle skal jeg købe 10 af dem, de er faktisk meget handy. Kasser dem, jeg ved ikke, men de er ikke så dyre de her, det koster ikke så mange penge der. Så men det vil stadigvæk blive bare 30 kasser de her. Det ved jeg ikke, 1.500 kroner for 10, og så klodskasserne 60, det vil stadig blive 2.000 kroner, 1.500 sådan ting. Og så tror jeg, jeg vil gå alle mine ting igennem, en efter en, og så skal jeg simpelthen finde ud af, hvad skal jeg beholde, og hvad skal jeg smide ud. Jeg har stadig for mange ting, men for at forstå det, jeg har haft endnu flere ting, jeg har haft over dobbelt så mange ting. Så de her ting, jeg har tilbage, det er nogle ting, jeg har taget fra. Fordi jeg er på holdet her. Vi har 1% strøm. Så er der kommet nye ting også selvfølgelig. Mine droner og alting. Men der er ikke noget, der fylder sygt meget her. De vejer 50 kilo stykket. Dem vil jeg smide ud. Dem vil jeg ikke have, for de er for tunge. Jeg kan ikke løfte dem. Jeg kan dog nok løfte. De vejer 50 kilo stykket her. Det er et reolsystem, jeg har klunset. Det vil jeg godt have.